Godmorgen og velkommen. Det er torsdag den 6. oktober. I dag der skal jeg simpelthen til Palm Beach for at være sammen med en veninde, jeg har mødt hernede, som hedder Olivia Aarhusen. Vi skal bare have sådan en hyggelig dag, fordi det er totalt lortevejr. Så jeg har hoppet i mit hyggetøj. Så har jeg altså fået gjort mig klar til at gøre mig. Jeg har fået lagt noget makeup til at få nogenlunde mere frisk ud. Det er lige bare støvet. God. Så skal vi lave noget morgenmad. Klokken er 10. Klemmebær og hyggebær. Jeg skal snart gå. Jeg skal med bussen, og det tager en time, en halvanden time næsten, så lækre morgenmad. Og så ser vi, så vi er nået her i bussen. Ja, så jeg nåede at blive drivvåd, og jeg skulle vildt lidt gå 2 minutter. Og det styrtregner. Det resulterede i helt gennemblødt sko og jakker og bukser. Det er skide godt. Så nu hikke-nikke. Nu skal vi have en chai på. Ja. Jeg har fået sådan et håndklæde på nu, fordi vores bukser og sko blev gennemblødt. Altså sådan, det regner så meget. Der er også kommet oversvømmelse næsten her i her, hvor Olivia hun bor. Det er ikke så godt. Ja, det er virkelig ikke godt. Prøv at se, det er, fordi det regner så meget herude. Det kommer ned ad trappen og... Hej, du er så sød. Åh, hvor er du cute. Lækkert. Vi har bestilt sådan noget lækkert Thai food fra Uber Eats. Det skal nok blive lækkert. Og så sidder vi og ser Magic Mike. Den har jeg aldrig set før. Ej, godt, jeg bestilte ris til. Ja. Prøv at tænke, hvis det havde været en large bowl of rice. Den er sgu da stor. Hej! Jeg tror jeg også kæmpe. Det kommer til at gå galt, det her. Jeg ved det allerede. Ja. Mmm. Ej, er det godt? Mm. Ej, ligner bare et æg. Kan det tage en tofu-test? En tofu-test. Ej, jeg smagte engang tofu, der var på bale. Og sådan, jeg troede, det var kylling, så sådan, jeg har bare aldrig nogensinde, du ved, sådan, jeg har altid været bange for tofu efterfølgende, fordi jeg bare var sådan, fy for helvede. Men nu synes jeg, tofu smager her fra røderen. Ja, men skal nok, jeg tror bare, man skal vente til det. Ja. Jeg er kommet hjem fra Olivia, og nu er vi altså tomt. Hej. Så sidder det fælder, der hedder Hugo, ude ved Manly Wharf, det er vildt pænt. Nå, godmorgen guys. Du skal høre min dag. Klokken er lige nu 12:30, og jeg vågnede først her klokken 11, og det er der en god grund til. Fordi jeg gik sent i senere. Så vågnede jeg klokken 7, var oppe i 2 timer, og bestilte flybilletter, og Airbnb og alt muligt pis. Fordi jeg skulle snakke med Emil, men så var jeg sådan fucking træt efter igen, for jeg havde ikke sovet så meget. Så jeg 2 timer mere, og nu skal jeg i bad. Og så er planen faktisk, at jeg skal ind i det der Waringa Mall, enten alene eller med Camilla. Men jeg vil gerne købe mig et par til oksko. Jeg ødelagde næsten helt nye i går, fordi jeg har været ude i regn. Men det går nok, altså sådan, de er ikke lige så bløde og sådan noget mere. De ligner sig selv alligevel. Nu har jeg lavet mig en lille avocado mad med pesto under. Det vil jeg lige spise, inden jeg tager det der Waringa Mall. Jeg ved ikke lige med den her top. Jeg synes, den her den er meget nice. Jeg er hjemvendt igen, og jeg tænkte lige, at jeg vil vise, hvad jeg har købt. Den første butik, jeg har købt fra, det er altså Ok, og det er et teltpar i den her farve i stedet for. Det er altså en lavere model. Så har jeg købt de her sygt cute ørevarmere. 650 har jeg givet for det her, så det er sygt billigt. Så var jeg i Glassens australsk butik også, hvor jeg købte sådan en, bare sådan en helt hvid basic top. Den kostede sådan 100 kroner. Så købte jeg den her halskæde. Synes den var meget cute. Så købte jeg den her langærmede stramme grå trøje. 150 kroner, tror jeg. Og så købte jeg de samme bukser, som jeg har på lige nu. Bare i hvid. Og så er det en butik, jeg ikke ved, hvad hedder. Der købte jeg 2 ting. Noget Supre. Der købte jeg simpelthen den her. Så købte jeg den her helt vildt basic stramme sorte langærmede trøje. For jeg har ingen af sådan nogle her, og jeg synes, de er ret pæne. Gav jeg 55 for, det vil sige 5 gange 5, det er 35. 350 kroner for de her 2 ting.
Nu har jeg prøvet lidt at sådan pakke mine ting lidt for at se, hvad jeg kan have med hjem. Ja, den her lille kabine, for den er proppet, så der kan ikke komme mere i. Nå. Så er far kommet hjem. Yay! Yeah! Yeah. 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 Skal vi have noget snack? Så har vi lavet sådan en lille skål med nogle Pringles og crack og sådan noget. Hummus og avocados. Så er vi på tur og på vej i biografen. Vi skipper simpelthen aftensmaden i dag. Og vi skal se Avatar. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har set den sådan færdig, så det bliver meget spændende. Så er vi i bussen igen på vej til Waringa Mall. De her, de smager så godt, sådan nogle chokolader med hembær. Dem skal vi have til bio. Og så skal jeg lige have en banan som aftensmad. Der er ikke nogen spejl herinde. Ej, hvor er det ærgerligt. Så kunne vi ellers have stået og spejlet os lidt. Det er så sjovt. Så får vi nogle træ i briller. Den helt samme biograf, som vi var inde i sidst. Som altid er der ingen i biografen. Det er også to og to andre. Her har vi altså guf for alle penge. Vores popcorn natural. Vi har taget popcorn med hjemmefra. Skal I se, hvor spændende KitKats de har her i Australien. Det er meget bedre end de danske KitKats. Prøv lige at se her, hvor luft for luft. Luft for luft. Mørk chokolade med orange. Det er bare guf for luft. Så har vi en banan. De her, som jeg snakkede om før. Min helt egen KitKat med et eller andet chunky biscuit. Hvad mener du med et helt egen, Olivia? Hvem har købt og betalt det? Derfor. Nej, og en lille lakrids, en lille bitte pose lakrids her. Og så skal man skoene af og få sædet med skoene. Sådan her. Så er vi klar. Hej, hvad sker der? Godnat, guys. Klokken er blevet 1:30, så nu er vi altså smøge seng. Vi ses i morgen. Det regner. Jo. Okay, friends, jeg har ikke rigtig filmet i dag. Klokken er blevet 4:30. Her klokken 6 cirka, får jeg Olivia på besøg igen. Og så hygger vi lidt og gør os klar, fordi at der kommer to andre søde piger, der hedder Karen og Anna. Også danskere herover til mig, og så skal vi lige holde lidt sådan en pre. Inden vi tager ind til Sydney senere. Og det regner pretty much. Hey, ah! Yeah!
Guess who's awake? Godmorgen. Klokken er 11:30. Ej, min far har lavet sådan en lille morgenmad til os. Så der er noget øst og brød og vandmelon. Ej, den ser så god ud, den her vandmelon. Du er primært den hernede. Nu skal vi sgu have morgenmad. Vandmelon, ikke? Det er fandme godt. Ja. Ej, det var synd, lige hvad. Okay. Stop og bakse. Velkommen til den gode vlogger. Af far, jeg har gået i gang med at lave noget aftensmad. Jeg skal skære noget salat. Det er helt varmt nu. Place where they told you what to chase, told you how to run the race, every move was on the page, but I didn't like their way, had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily, it's how I pass time, no opinions safely, it's how I understand. Nu skal jeg til noget, der hedder The Color Roy, tror jeg det hedder, og mødes med to Olivia, så vi kommer til at være trevlige, og det er ret sjovt. Vi skal ud og have noget lækkert mad, og nu når det er min sidste aften her i Australien, så er det meget hyggeligt lige at lave et eller andet. Grineren, jeg står lige på bussen. Jeg tror, den kommer om lidt. Jeg er ankommet til The Color Roy, hvis jeg måske er rigtigt. Det er lige her bag mig. Og det tog cirka en halv time, nu venter jeg bare på pigerne. Jeg tænker ikke, jeg ved ikke, om jeg skal gå ind, eller det er sådan lidt kaldt. Det er seriøst min sidste fulde dag i dag, så er sygt. Nu skal jeg hjem til Jus og Emil med min familie og venner, det ved jeg. What I want is spicy, cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down Har du spist noget chili? Ej, det var ikke stærkt. Det er det, jeg siger, det er faktisk stærkt. Nu har vi spist, og nu skal vi have et eller andet drik. En øl. En øl. Skål! Så blev det mandag. Så blev det sgu bare. Cocktails, eller jeg har fået cocktails. Jeg har fået øl. Det gør det lyst og mørkt. Ja. Skal vi tisse? Skal vi tisse? Rigtig meget. Så. Ja, så godt! Jeg er en kæreste, kom så op med dig.